Altså, jeg havde aldrig nogen, som prøvet at programmere før, så det kan jo nærmest kun gå fremad, ikke? Og der synes jeg, det er fedt, at man ligesom prøver at lave sin egen spil, og jeg ved ikke, vi har lavet 3 eller 4 spil nu, eller sådan noget, og man laver selvfølgelig noget nyt hver gang. Også fordi det er forskellige former for spil, så du skal hele tiden udvikle dig inden for programmering. Undervisningen er super god. Morten er en pisse sjov lærer, og altid god at joke med. Det føles ikke rigtig som et lærer-elev-forhold, men mere end bare sådan et kammeratskab. Ja, det er meget sådan en afslappet undervisning, men er virkelig godt tilpas, så jeg synes, man lærer meget af det. Det er ikke så anspændt. Lige nu sidder vi og arbejder med vores afgangsspil, hvor vi hver især laver noget forskelligt. En del små grupper, så vi har 3 eller 4 små grupper, og så har vi en stor gruppe. Jeg sidder sammen med en enkelt anden, og vi er i gang med at lave et fodboldspil. Noget af er Big Head Soccer, hvis I kender det. Man er basically et hoved, som har en enkelt fod, og så er man 1 mod 1 på en lille bane, og så gælder det bare om at spille fodbold og score. Det er vi sådan set mere eller mindre færdige med nu, så jeg glæder mig til at teste det på folk.